Hej med jer. Dagens træning i dag er løbetræning. Den foregår på en sportsplads eller på stadion her. Opvarmningen inden er lige jog i 5-10 minutter, så hvis I for eksempel kan jogge til stadion eller jogge derover. Og så laver I et par koordinationsøvelser, stræk og sving og sådan lidt, hvad I har lyst til. Træningen går ud på, at det er easy runs, I skal løbe, og easy runs er, hvor I for eksempel stadion løber 100 meter, går 100 meter og løber 100 meter og går 100 meter. De her easy runs skal I have 8-10 af. I må også gerne tage flere, hvis I har lyst til det, eller mindre. Det bestemmer I sådan set selv. Og når I er færdige, så skynd jer at komme hjem og få strækket godt ud.